vores jyske pokalmester i U17 drenge, og det er holdet fra Thisted, og jeg vil sige hjertelig tillykke med pokalsejren til drengene fra Thisted. Jo, tak. Helvede er pokalen. Hvad er? Ingen pokal? Jo, pokalen står derovre. Nå, for sent. Så er der noget at se frem til alligevel. Det kan I nok kigge. Det kan jeg glæde sig. Nej, jeg spiller en solvand. Hvad står der, så? Nu er det pokalen. Tak. We are champions. De står der om og lurer. Kloak. Ja, det har vi. Ja, jeg har set. Det bliver stående på. Hey. Trofæet, der kan stå ude i klubben, hvis skabet er stort nok, men vi finder nok en plads til. Har vi en anfører fra Thisted? Og her er så til det vindende hold en t-shirt, sådan at det er synligt, at holdet er blevet jysk pokalvinder 2009. Og der er noget med at fordele det efter størrelse. Den kasse, den får træneren med ind, og så må I fordele den der inde i klubhuset. Træneren beholder dem alle sammen. Tak for i dag, og til alle. Kom rigtig godt hjem. Tak for en god kamp. Han har en masse gode idéer. Det passer fint, ja. Tillykke med det. Endnu en gang tillykke med det. Du var også lyt.